I dag skal vi sætte en blind date med Camille. Det kommer til at foregå sådan, at vi stiller en række spørgsmål, og for hver gang vi stiller spørgsmål, bliver tæppet rykket længere og længere op. De får også lov til at medbringe en genstand, som der repræsenterer dem. Og til sidst vil Camille vælge den rette. Så jeg tror faktisk, vi bliver nødt til at gå med nummer 2. Så kører vi. Hej alle sammen. I dag, der står vi med Camille, og du skal simpelthen finde kærligheden i dag, måske? Ja, livskærlighed. Der står 5 drenge her nu, bag glædet her, som simpelthen skal bevise over for Camille, at de er den rette for dig. Ja. Lad os bare gå i gang. Er I klar? Ja. Første runde, det er simpelthen der, hvor at drengene har taget en genstand med, og hvor de skal introducere sig selv, så lad os bare komme i gang. Jeg hedder Camille, og jeg er 20 år gammel, og jeg kommer fra Randers. Og jeg har lige sluttet min eksamen på Handels Gymnasiet i Randers. Så lige nu, der har jeg sabbatår, og jeg ser arbejde. Ja, som sagt, hvad er det her? Noget snus, tror jeg. Zero. Ja, hvad er din genstand, om jeg spørger? Hvad hedder du? Jamen, jeg hedder Lukas, og det der, det er nikotinfri snus, fordi jeg er stoppet med at tage snus. Så du er sådan på rehab? Altså, jeg er rimelig godt væk fra det nu. Jeg har ikke taget det der i en uge, eller sådan noget. I en uge? Altså, det der. Jeg har ikke taget rigtig snus i halvanden måned. Okay, det er sejt nok, men alligevel lidt klamt, så... Ja. Ja, næste deltager. Parfume. Mit navn er Joshua. Jeg er 18 år gammel. Jeg har taget min parfume med, fordi det går rigtig meget op i. Jeg kan godt lide at dufte godt. Ja, og det er Dior. Må vi dufte? Jeg skal også lige sige, det er den, jeg er på i dag. Den dufter meget sådan der citrus, for det er ikke sådan meget sådan mande parfume. Nej, men det kommer an på, hvordan man skal bare rocke den ordentligt. Ja, det er rigtigt, ja. Bilnøgler. Tag deltager. Bilnøgler, det er rigtig skørt. Men ja, hvorfor har du taget bilnøgler med, og hvad hedder du? Jamen, jeg hedder Alex, og jeg er 18 år gammel. Og grunden til, at tage en bilnøgle med, det er, fordi jeg lever af min bil, og jeg kører meget taxikørsel lige den op. Og jeg bruger den også fast til mit arbejde. Okay, nu har jeg jo ikke selv kørekort, så jeg søger lidt en taxichauffør, faktisk. Ja. Ej, det er dating, det her. Det er ikke fucking jeg taxidriver. Hvad arbejder du med? Jeg er i ejendomsservice. Næste deltager. Deltager 4. Ja. Hej, jeg hedder Villas. Jeg er 16 år. Jeg går meget op i sko. Er du 16? Ja. Jeg er 16 år. Ja, det er fint, eller hvad? Altså, nu er der jo 4 års mellemrum, men Det kan jeg også noget. Jeg tjener mange penge. Okay. Jeg tjener mange penge? Ja. Og det er jo, og det er Jordans, eller hvad? Ja, de koster 6.000. Hvilken størrelse sko bruger du? 43. Okay, er du så meget høj, eller hvad? Ja, rimelig høj. Okay, altså, det kan jeg forstå, det er en løgn, det der. Femte deltager, hvad hedder du, og hvorfor har du taget AirPods med? Jamen, jeg hedder Asger, jeg er 18 år gammel, og grund til, at jeg har taget mine AirPods, det er, fordi jeg godt kan lide at høre musik. Ja! Hvad for noget musik hører du? Det er jo alle slags genre. Normal musik, det ved jeg ikke, hvad folk kan kalde det. Sådan noget Travis Scott og sådan noget, det kan jeg rimelig godt lide. Og house music. House music? Det er sådan noget, man hører på diskoteker og sådan noget. Okay, så du er sådan en fest guy, eller hvad? Nogle gange. Altså, det tror jeg, vi alle sammen... Lad være med at grine, jeg står lige og forklare. Lad os få trukket klædet op til skoene, så du kan se, hvilken skovalg de har på i dag. Ja. Anden runde, det er simpelthen der, hvor man kan se, hvilke sko de har taget på. Og hvor Camille, hun skal eliminere ind. Så lad os se, hvem Camille eliminerer. Så, nu kan du simpelthen se skoene her. Første deltager, hvis du lige træder lidt frem, så vi lige... De hedder Adidas Campus. Adidas Campus. Og de er godt brugte. Det er de. Hvorfor har du valgt til de på? Fordi dem kan jeg godt lide. Okay. Iskoldt. Anden deltager her. Er det Air Force? Ja. Det er Air Force, ja. Det var meget klassisk, altså. Jamen, dem har jeg også, de er meget fine. Ja. Yeah. Altså, man kan jo sige, at de er jo lidt brugte, dem her, men det er jo inflation. Det er dyrt. Har du dem selv? Ja, jeg har dem selv. Ja, næste. Jamen, det er Jordan. Skal jeg træde længere frem, eller hvad? Bare sport, eller hvad? Nej, ja, det er bare... Men ja, men jeg spiller ikke bare sport. Det er jeg ikke kondi til. Jamen, ja, mit det er det samme. Jeg går bare i dem, fordi de er gode at gå i, og fordi jeg ikke gider bruge penge på sko hele tiden. Ja, så Jordan 4. Tror jeg, det hedder. Ja, Jordan 4 Military Blue. Det var meget specifikt. Er du sådan en skofyr, eller hvad? Ja, jeg går meget op i sko. Og de er meget rene. De er købt for en uge siden, jeg køber rimelig tit sko. Pengene er det ikke et problem. Anders Geiser, kan jeg høre, køber sko hver uge. Okay. Ja. Femte deltager. Hvad har jeg? Ja, Mokka der. Ja. Ja, det er John 1. Hi, Mokkas. De er meget fede, dem kan jeg godt lide. Og de er heller ikke sådan mega beskidte, faktisk. Nej, jeg holder mine sko rimelig rene. Ja. Nu er det simpelthen tid til, at du skal eliminere din første dreng her. De sko i midten, dem er jeg ikke særlig meget til, de der Jordans. Og så var der ham den første, der var på afvænding. Okay. Det er heller ikke lige så meget mig. Ja, ham på afvænding. Afvænding? Nå.
Jeg tror, jeg bliver nødt til at eliminere. Men før vi lige gør det, så vil jeg sætte super stor pris på, hvis du gik ned og subscribede og like videoen, så jeg kan lave endnu federe content til jer derude. Jeg tror, jeg bliver nødt til at eliminere nummer 1. Nummer 1, kan vi få dig ud, Kølle? Hej. Hvad siger vi? Jeg siger, det går nok. Ja. Hej, hvad var det, du hedder? Lukas? Okay, hvor gammel var du? Jeg er 18. Hvor troede du noget? Nå, men du er en flot fyr. Flot fyr, må jeg sige. Ja, og du er en god stil, faktisk. Tak, vi vil gøre noget. Selvfølgelig. Nu er det tid til, at klædet skal blive rykket op til buksekanten, og så skal vi simpelthen stille dem et spørgsmål. Anden runde, det er simpelthen der, hvor at tæppet bliver trykket op til buksekanten, og hvor vi spørger dem om, hvad de laver til dagligt. Så lad os bare komme i gang. Første deltager her, buksekanten. Du kan lige forklare, hvad det er til hverdag. Skal jeg forklare? Jamen, jeg har bare taget de her bukser på. Jeg synes, de er fine. Jeg kan godt lide dem. Hvad laver du til hverdag? Jamen, til hverdag, der studerer jeg. Jeg går i skole, og så har jeg et arbejde ved siden af. Arbejder på en fabrik. Okay. Nice. Meget baggy bukser. De er lidt til den store side, det kan vi godt være enige om, men det er min stil. Nu ved jeg ikke, hvad ja, det er meget fedt. Ja, så har vi deltager nummer 2. Jamen, det er jo så mig. Det er helt normale bukser, som I sjov nok kan se. Jamen, hvad laver du til hverdag? Jamen, jeg er i ejendomsservice. Det er vedligehold af alt muligt skoler, det kan være lejligheder og sådan noget. Ja, han lyder som en meget fornuftig fyr, faktisk. Ja. Jo, tak. Jamen, jeg synes, det er fedt, at man er engageret, det kan jeg lide. Ja. Alex. Næste deltager. Ja, jeg har valgt de her bukser, fordi at, jeg synes, de er behagelige at gå i. Hvad laver du til hverdag? Jeg går på FGU. Okay. Og så... Tjener du penge? Så reseller jeg og arbejder i Rema ved siden af. Jamen, det er nogle fede bukser faktisk. Dem kan jeg godt lide. Deltager nummer 5. Nej, 4, sorry. Jamen, jeg har valgt nogle grønne bukser, på grund af, at jeg synes, de passer rimelig godt til min sko. Når der er lidt brun bagpå og sådan. Den hvide farve på skoene, det er sådan lidt beige. Hvad laver du til hverdag? Jeg er lige gået ud af GF2 som tømmer, fordi jeg skal tage ind i militæret her om et år. Det er meget nice, og jeg kan godt lide de der army-grønne bukser, der lige passer med skoene og trøjen. Det er meget pænt. Ja, ud fra hvad du laver til hverdag, og hvilke bukser de har på og sko, så skal du simpelthen eliminere ind. Ja, så jeg tror faktisk, jeg bliver nødt til at gå med nummer 1. Ja. Nummer 1. Nummer 1. Ja. Skal ud. Goddag. Hvad tror du, der gav som du røvede i dag? Jamen, for at være helt ærlig, så ved jeg det ikke. Jeg synes selv, jeg havde rimelig meget charme, men ja. Det måske ikke til dig. Er det bukserne? Jeg vil gerne jamen, jeg ved det ikke. De er lidt for baggy til mig, tror jeg. Tak for det. Men jo, tak for det. Godt at møde dig. I lige måde. Ja. Anden person ja. På røvet her. Ja. Begynder at lide noget? Det håber jeg da i hvert fald. Men lad os komme videre og få rykket klædet længere op. Tredje runde, det er simpelthen der, hvor at vi kan se fra halsen og ned, og hvor vi skal spørge dem om det største red flag ved en pige. Altså meget basic alle sammen. Meget pænt. Ja. Godt lige når det er sådan meget sådan stilet og simpelt faktisk. Businessman herovre? Ja, businessman. Businessman. Ur, hvilket ur har du på? Det er et Seiko. Seiko? Nå, det er et mærke. Ja, kan du lige se det? Ja. Det er meget flot, meget business-agtigt. Og så har vi deltager nummer 2 her. Ja. Han har simpelthen et Apple Watch på. Ja. Og hvorfor bruger du det? Er det til at, altså sådan, til at se, om du løber hurtigt eller et eller andet? Eller? Det er fordi, jeg laver meget motion. Jeg løber, og så går jeg til kampsport og træner lidt. Hvad er det for noget kampsport? Det er thai-boksning, normal-boksning og jiu-jitsu. Jeg har en Get Shredded, tror jeg på. Ja. Kender du det, Mark? Ja, det kender jeg. Det er faktisk sygt nok. Ja. Og deltager nummer 3, han har ikke noget ur på. Men han har et smykke, eller hvad? Ja, det er et lille armbånd. Men det kan jeg godt lide, det er meget pænt. Ja. Hvad kan du bedst lide? Normalt ur her, Apple Watch eller en smykke? Altså, jeg synes jo altid, det er pænt med sådan et ur på en mand. Et ur? Ja, det synes jeg er virkelig flot. Hvad er det største red flag ved en pige? Vil jeg spørge dig om den første? Det er sgu nok, hvis de snakker sådan virkelig dårligt om andre mennesker. Du ved, sådan lidt dobbeltmoral, sådan noget, det går jeg ikke indenfor. En meget ærlig person, det kan jeg godt lide. Det er enig. 100% enig. Ja. Lad os gå videre til næste. Yes. Det vil jeg nok sige, hvis de ikke ved, hvad de vil i fremtiden. Hvilke planer de har i fremtiden. Det er det største red flag, ifølge mig. Ved du, hvad jeg vil? Nej, jeg ved ikke, hvad jeg vil i fremtiden. Altså, jeg ved jo overhovedet ikke, hvad jeg vil nu, så... Deltager nummer 3. Hvad er største red flag? Det tror jeg, der er ved de fleste drenge, sådan at hun ikke er en rundetrunde. Sådan er meget en loyal type. Ja. Så snakker ordentligt om andre mennesker. Ja, det er min holdning. Okay. Ja. Så eliminerer en her. Ja, det må nok blive ham i midten, faktisk. I midten? Ja. Var han ikke meget sød? Jo, men jeg ved ikke, hvad jeg vil i fremtiden endnu. Det er ham med Get Shredded, tror jeg. Ja, hej. Ser han på ud? Ja, meget sporty. Tak fordi du gav mig med. Oh.
Hvis I skulle tage Camille med på en date, hvor skulle det så være hen? Fjerde runde, det er simpelthen der, hvor at drengene bliver stillet spørgsmål om, hvordan første date vil se ud med Camille. Og så lad os se, hvad de svarer. Men det skulle nok være på sådan, du ved, sådan en low-key restaurant, altså sådan, det må godt være lidt fint og sådan noget, men det behøver ikke være overkill til at starte med. Det skal jo bare være lige for at lære hinanden at kende og sådan noget, så... Hvad tænker du med det, Camilla? Altså, jeg synes godt, sådan noget restaurant kan være lidt akavet, hvis man skal sidde over for hinanden i starten. Men hvem ville du tænke, sådan skulle betale daten? Skulle man splitte den, eller skulle du betale den? Det skal manden selvfølgelig. Lad os høre nummer to. Ja, første date. Altså, nu kender jeg dig ikke lige helt personligt, så jeg ved jo ikke, hvad du er til. Min kammerat sagde sådan noget med, at fin restaurant og sådan noget. Så kunne man godt lige... Så kommer jeg og henter dig, og så tager jeg på restaurant, eller i biografen, eller hvad du lige er til. Altså, nu synes jeg sådan, biograf, det ville være lidt... Det ved jeg ikke. Man kan jo ikke rigtig sidde og snakke sammen, og... Så hvis det var en første date, det var noget andet, hvis man... Jamen, så kunne man gøre det bagefter. Sådan lige få en lille oplevelse ud af det. Ja, det er rigtigt. Altså sådan en aktiv date i hvert fald efter kunne være meget fedt. Femte runde, det er simpelthen der, hvor vi ser de to drenge, og Camille nu skal vælge, hvem hun vil tage på date. Så lad os se, hvem hun vælger. Nu ser vi de to drenge her, så, så er det tid til, at du skal se. Så jeg kan godt træde ud her. Okay. Den kommer bare helt op i ansigtet. Nu er det dig, der skal vælge. Altså bare ud fra, hvad jeg ved, eller må jeg godt spørge om nogle ting? Du kan spørge mig om det, vel? Okay, så vil jeg gerne spørge om sådan, hvad er en dealbreaker for jer en pige? Altså rygning, den spiller nok en faktor. Altså, det vil... altså jeg synes, det er ulækkert, men altså... Ja. Fordi personen gør det, jeg kan jo ikke bestemme over en anden person. Det er jo, så, okay, så er du lidt åben med sådan, Dick. Ja. Okay, hvad med dig? Ja, smøger, det er ikke så fedt. Det lugter man lidt af. Så kan du vurdere ud på det her, så eliminere en? Jeg ved ikke, jeg synes, at du virker som virkelig... jeg tror, jeg bliver nødt til at vælge dig. Hvad? Du virker som virkelig en nice person. Så du eliminerer ham? Ja, men du er virkelig også altså, sød, men jeg synes bare, du har meget personlighed. Tak for, at du gerne var med. Hej. Åh, okay, du var med. ja, nu har du muligheden for at få ind til Instagram. Vil du det, eller vil du bare gå uden at få den? Jamen, så tænker jeg, vi tager den. Så tager han. Ja. Det må man godt. Tusind tak, fordi I gad os med på den her video her. Og tusind tak til jer. Vinderen her, han står lige her. Han har vundet en dame, så ja, vi ses i næste video. Det er noget, der du klipper fra, ikke? Jo, jo. Godt.